KB Film er taget en tur med den nye elfærge Ellen fra Fyns Hav på Als til Søby på Ærø for at se den nye færge og hvordan det er at sejle med den. Her kan I nyde turen. God fornøjelse. Så er vi kommet ned i cafeteriaområdet på færgen Ellen.
Nu er færgen på vej i havn i Søby på Ærø. Her ligger elfærgen Ellen i Søby Havn på Ærø. Her kan I rigtig se færgen. Den grønne container, I kan se der med et billede af en stikkontakt, er opladeren til elfærgen. Sejler elfærgen ud af Søby Havn på Ærø på vej tilbage til Fyns Hav på øen Als. Thank you.
så er vi tilbage i havnen i Fynshav på øen Als. Her er det bøjden Fynshav-færgen, der er ved at sejle ud af havnen på vej mod Fyn. Så er vi snart retur igen. Her er det Fynshav Færgehavn på øen Als, hvor KB Film også startede sin tur til Ærø. Thank you.